Hej, Gitte fra Ålbæk Havnebad. Jeg har lige taget en tur ned til vores sauna. Jeg vil lige vise jer noget her. Inde bag den her trappe her, der findes et teknikrum. Jeg tænker lige, der er ikke lige noget særligt. Sådan en lille sauna, den kan der hurtigt køre med et relæ og noget, og et par kontakter og noget. Men jeg siger bare, det er ikke tilfældet. Her i weekenden, der har der arbejdet 2 Forsikring Nord og en elektriker og vores egen projektleder og mig og alle mulige har simpelthen haft fingrene op i lommen her i weekenden, for at vi kan sidde og varme os. Prik i vinter. I får lige lov at kigge ind i teknikrummet. Og så lige pludselig kan man godt forstå, hvorfor det tager så lang tid, og hvorfor der er så mange dele og ender, der skal nå sammen. Så jeg synes bare, at I skal give alle dem, der er pukkel hele weekend, et ordentligt like. Hej!